roser nu i dagens anledning. Det er en HF'er. Det er til en HF'er, ja. Ja, nå, det må jeg så drille ham lidt. Ja. Det er også 25. 125. Var det en del? Var det 11 og 13? Med hat på skuldrene. Der var på kort. Det er nok. Tillykke, skat. Hvor er det flot. Ja, hvor tillykke, skat. Er det jeg gode mor til ham? Ja. Skål. Skål. Tillykke. Det tror jeg. Det er godt, din mor til det. Og så mig selv. Så er vi ved at åbne kontor i Miami. Fordi jeg gik ruten med en barnevogn. Ja, gamle venner på Livvisen. Nu kommer jeg altså i TV-avisen. Ja. I morgen. Det var, jeg tror, næsten alle havde undtaget 2 eller sådan. Der er gået gymnasiet. Det er det anden gang, du bliver student. Den græske gudinde. Okay. Stor og sådan noget. En statue der. Så skal lige læse lidt højt. Kære,